Hallo meqqat. Sikka sumi pinnuunna. Naqriviliortunga ikiortisatsin qaaqqusiniarlung naqriviliortunga. Kik ikiortigissaga. Naluarsuli imaat orpingun sul taan anner pinnersanginnatsiu imaattortu. Eqqasarlunga maa qaaqqusut pitsaanna. Skuuti susunnu. Susu. Illa suqartutinnu. Allam atisassahauknatsaasku unaatiinaa. Ilam isumoqaavikkaluam tamaas marluutillu atillu. Tussangaannariusus tuilima appa tammariataaran. Eqqumi. Issiallunga. Sigail imma ulapinnin uata meq oqaloqatiilaasagit. Oqaloqatiilaarniakki. Oqaluttuunniakki. Hallo meqqat ullum tissimpara initiivi lerivaat. Taa juuleruffaaupyumi ullum arfiningorneru. Taa tusagassau takusassagut tas meqqa mamakuyuttortut taa veeriasi naamagitaalliortoq aningaasam tunineqanginnami as ajuusaarlun immin ajoralu. Olga. Ja. Fjernsynet ikung illualerpara. Imaat qaaqqusissagutta takusinaanginnatsiutaakan issialuaru. Qailtaamaasiorniarit uatauneeqqa oqaluttuullui pissaangila ingerlaqqissaa. Sumun killippunga ullum juuleruffaaupim arfiningorneru. Taa juuleruffaaupim aqqusernit pinnersartussaavaat tupiisen meeqqallu immin ikioqatigiittussaappu. Taa juulerupparmiul Jens Peterbus unguppa. Jens Peterbus unguppat. Jens Peter. Taava. Qanormaassusoqarpa taava. Qail sinnaata oqaluttuarinia. Taa meeqqa græs pisiniarfian iseramik. Takuleriallaa ilissilimmi. Immussuaq. Ja. Taavalu inuusalia. Ilassar qanga naalagarsuungu intiami. Assinga. Taa isumaqarpu taan stuamukkuuliustaan erlinnart allaarta malillu. Inuusarsuaq. Tasqinarniarluu taan erlinnart. Inuusalia sorsuat taannakkartikkamik sequmis. Qatakoriartiu pissangana. Usfjernsyn tammava aing illuartinnikkuaa. noget i vejen. Hvad sitter fast? Prøv at trække det håndtag der. Det går da meget godt. Den sitter fast. Nå, er det kranen, der sidder fast? Kan den ikke køre? Nej, den sitter fast. Hvor skal den hen? Men i hovedgaden. Skal du hen og hænge julepynt op i hovedgaden? Ja, men den sitter fast. Hvad sitter fast? Kranen,
Den kan ikke køre. Den skulle ellers hen i hovedgaden og hænge julepynt op. Den sitter fast. Jeg tager lige en trosse. Så binder vi kranen til kutterten. Så skal jeg nok have den løs. Nej, jeg tror ikke, det hjælper. Tror du ikke, min kutter kan have sådan et bitte kran løs? Den sitter fast. Det er den der skrue der, den skal løsnes. Den sitter fast. Jeg går lige hen til låsen og låner en skruetrækker. Er der nogen hjemme? Farvel, far. Ja. Men så tager jeg selv lige skruetrækkeren. Den plejer at ligge i den der kagedåse, hvor der står kaffe på. Skrinet er spækket med stormfuglens ost. Skal det være med eller uden birke? Skifter Ja, her er den. Jeg kommer igen med den om et par minutter. 3 minutter taler vi. Og husk karselafrydning. Haparanda, drukken, fylder 6 når skifter Nu skal jeg se, om jeg kan klare det. Den sitter fast. Ja, nu skruer jeg den løs. Det går ikke. Den er rustet fast. Det er også det forurening. Hej. Hej, Firefar. Det er slipdag. Skal vi ikke gå ned til Græs og Snolle? Niks, jeg skal først lige hen til låsen og aflevere den her skruetrækker. Hvorfor det, Firefar? Fordi jeg har været hen og låne den. Du kan bare tage en pøs hen med den. Han kommer der, ikke? Kom så, Dasse Pøs. Kan du gå hen til låsen med den her gamle pøs? Det var godt, Pøs. Afgang. Adgang forbudt for tøser. Adgang forbudt for pøser. Og nu skal vi ned til Græs og Snolle. Niks, vi skal først over i HH. Okay, Firefar. Ja, vi skal snart have fundet den skat. I hvert fald inden jul, hvis vi kan finde ud af, hvad det er, der står. Ansigtet vendt mod den vaklende kost. Vi glemte at sige det. Nå, det med Olsens kat. Det kan da være lige meget, ikke? Der var jo ikke nogen herinde, vel? Skal vi så ikke sige det? Det kan man jo ikke. Jo, jeg kan godt. Klap så i, mand. Hvor skal vi lede efter skatten? Vi skal først se, hvad det er, der står. Det er altid 44, der løber rundt med skattebrevet. Ellers havde mig og Kaja nemlig fundet skatten for længe siden, ikke? Hvad er der venskab, mand? Vi kan da godt begynde at læse skattebrevet. Jeg mener, det skal læses sådan her. Ansigtet vendt mod den vaklende ost. Tog jeg den tredje regnet fra ost. 7 tommer nede er godt begyndt. Skrinet er spækket med stormfuglens yndt. Det mest mystiske, det er yndt. Hvad er yndt for noget? Det kan da være lige meget, ikke? Det kan vi jo se, når vi har fundet skatten, ikke? Tog jeg den tredje regnet fra ost. Hvad for en tredje? Hvis jeg nu står sådan her, så er skuret det første og HH det andet. Og så er der ikke mere. Jo, skibsværket. Skibsværftet, mand. Ja, skibsværftet er det tredje, når vi regner på den måde. Det er en meget god idé. Okay, så går vi over på skibsværket. Nej, ikke før i aften. Hvis vi løber ind på skibsværftet nu, så bliver vi bare smidt ud. Jeg har det! Vi sender en spion derover. En spion? Au, ja. Vi sender Anton derover, uden at de opdager det. Og så kan han finde ud af, om der er chancer for, at skatten er der, ikke? Hvorfor lige mig? Vi stemmer om det. Hvem stemmer på, at Anton skatter over? Knæk og bræk med skrin og smæk! Olsens sorte ost. Og hvem stemmer på, at Anton ikke skatter over? Knæk og bræk med skrin og spæk. Ja, det var 4 mod 1. Jamen, Knud sagde forkert. Så er der 3 mod 1. Han tør ikke. Klap så i. Tager han så skatten med det samme? Nej, vi henter den i aften. Hvis den altså er der. Det er jo en gammel skat, og skibsværftet er ikke så gammelt. Var det længe? Hvad laver du her? Du må ikke have børn her. Kan du først se, du kommer ud? Hvad er det? Og 44? Hov, han gik bare lige ind, uden at sige Sirøve Olsen. Jeg blev smidt ud. Du har ravnet dine bukser. Daglås.
Gamle Pøs har noget til dig. Nå, det var mærkeligt. Min skruetrækker plejer ellers altid at ligge i den kagedåse, der står kaffe på. Det er ellers en stiv kuling. Ja, fra sydvest. Lyntog i Sydvestbyen har enkelte ikke ledige pladser. Hvorfor holder kranen her? Den sidder fast. Jamen, julepynten skal jo hænges op. Den sidder fast. Jeg må hellere prøve, om jeg kan trække kranen løs med losbåden. Og det hjælper ikke noget, for Kalle Kulmul har allerede prøvet. Den rører sig ikke ud af flækken. Skrinet er flækket med stormfuglens ost, kulmul og mellemstor 1/3 år. Ja, vi skal jo have julepynten op. Jeg må hellere ringe til Flunkelev. Hvis de sender helikopteren hertil, så kan den måske hænge det op. Helikopteren? Splitte mine rejser, sådan en kan havkatten høvle mig ikke hænge julepynt op. Den venter på husene og Gertrud og Amanda, ligesom ham, landkrabben. Nå, Jens Peter Bus. Jeg har en idé. Hvor skal du hen, Anton? Spis den bare selv, Tobisen. Og så skal vi have hængt de her, hvad er det nu, de hedder, de her lanterner op? Girlander. Girlander? Ja, Tobisen, du skal hænge de her girlander op. Mig og Pøs går ned til Græs og Snoller. Og mig og Kaja også, ikke? Okay. Tag lige en girlande, Tobisen. Og så skal jeg lige have 3 lakridskarameller. Og et stykke vingummi til mig. Hvorfor får jeg aldrig nogen penge at snolde for? Det har jeg jo sagt. Hvis jeg giver dig penge til at snolde for, og du køber slik for pengene, så får jeg jo de samme penge en gang til, som jeg allerede har fået. Og så er der kluder i regnskabet. Jamen kæreste lille Vera, jeg har jo sagt, at du bare kan tage alt det slik, du har lyst til. Jamen, det er der ikke noget ved, vel? Græs! Hammer! Der er en flue i buddingen! Det er ikke en flue. Det er en rosin. Desserten i dag er rosinbudding. Nå, jeg synes, det ligner en flue. Fluebudding. Det er også den forurening. Jeg vil gerne have et par myntebolsje. Skal Pøs ikke snolde? Ikke før Gus kommer, vel? Hvad er det nu, Pøs plejer at få? Er det ikke 2 kongen af Danmarks? Det må du ikke sige. Nej, det må du ikke, vel? Gus skal først gætte forkert en hel masse gange, ellers så bliver Pøs ked af det, ikke? Det må du altså undskylde, Pøs. Der er en girlande tilbage, og der er ikke plads til flere. Hvad skal vi gøre af den? Den må vi hænge op et andet sted. Splitte mine rejser. Vi må have en girlande nede på havnen. Den berømte langfartsskipper Gregers Granqvist, han sagde altid, hvad er en havn i juletiden uden girlander? Men der er kun én girlande tilbage. Den er fantastisk lang. Den kan nå lige fra lostationens skorsten over til Græses. Bravo, min gut. Der er en ting, vi ikke har tænkt på. Fiskebussen. Hav ja, Jens Peter Bus. Ja, splitte mine røjser. Og den landkrabbe kommer halsende fra vindstyrke 10, så er det sket med julepynten. Kan vi ikke stille et skilt op med indkørsel forbudt? Eller omkørsel? Hvor skulle vi få sådan et skilt fra? Vi tager Tampemand kost og stiller op. En kost? Ja, en kost. Så den landkrabbe kan se, at havneløbet er spærret. Har du ikke en gammel søkostlås? Jo, jeg har vist en derinde. Nå, så kan du og Anton hente den og stille den op i den anden ende af hovedgaden. Så kan det være, at den landkrabbe kan nære sig. Og nu skal jeg ind til Græs og se, om gamle Pøs har fundet ud af, hvad for noget slik hun vil have. Jeg skal også ind og snolde. Dags, Græs. Er avisen kommet? Ja, værsgo. Nå, Pøs. Skal du have et stykke vingummi? Jeg vil gerne have 3 saltpastiller. Værsgo. Vil du også have saltpastiller, Pøse? Vi har allerede spurgt Pøs om det hele, Gus. Den vil hverken have pebermyntebolcher, eller is, eller lakridskarameller, eller tykkegummi, eller noget.
Så kan du godt spørge om det rigtige nu. Nå, der gamle pøs. Du skulle vel aldrig have lyst til 2 kongen af Danmarks og et rustens søm. Græs, 2 kongen af Danmarks og et rustens søm til pøs. Skærne. Og en chokoladeis til mig. Det er dog en dummerne nogle nydelige nisser, du har fået op, Græs. Jeg synes du ikke? En lille nisse rejste. Græs! Kommer! Så gik han ned til havnen og stirrede i det klare vand. Er det kulmulden, der sidder dernede? Ja, han spiser budding. Rosinbudding. Han kom til stormogulen. Gus? Er det en stormogul, den der? Nej, det er vist en almindelig spredebasse. Jamen, hvis det nu er en stormogul, det hele passer med skattebrevet. Hvordan det? Jo, tog jeg den 3. regnet fra ost. Osten er der, og så kommer der 2 nisser. Og stormogulen er den 3. Den er måske hul, og så er skatten gemt i den. Skrinet er spækket med stormogulens yndt. Ja, 44. Jeg prøver. Du må altså ikke vælte noget, hvad? Sådan skal man ordne ham. Tordenham, Aston Villa, på pladser i orden. Skrinet er spækket med stormfuglens ost. Farvel og god sigt. Skift op. Ansigtet vendt mod den vaklende ost. Det her. Tog jeg den 3. regnet fra ost. 1, 2, 3. Det er stormogulen. Jeg tror, havkatten høvle med knægten ret. Er den hul? Ja, den har hul oven i hovedet. Kan du få hånden derned? Det tror jeg nok. Så prøv at ikke. 7 tommer nede er godt begyndt. Er skatten der? Hvor 44? 44. Der var ingen skat. Du godeste. Jonas, slog du dig? Nem, stormogulen gik i stykker. Nå, den der, det var kun godt. Den var så grim, jeg kunne slet ikke lide den. Men hvad var det for et spektakel før? Hele huset rystede jo. Det var fiskebussen. Ja, det var gøsen gyld med den landkrabbe. Fiskebussen? Ja, det var derfor, Jonas faldt ned, ikke? Det lød som om, den kørte af bagvejen. Det gjorde den også. Det er fordi, der er hængt julepynt op i hovedgaden. Nå, men jeg må ud og finde Magda. Hej. Hej, 44. Kaja og Knud, vi skal hjem. Okay. Hej, Vera. Vi ses i morgen. Farvel, Gus. Farvel, min gut.
meeqanaasi aseruigaluarami naversin илумиулеруппермиу питса илла sikakikku qaaqqussallui eqqarsaatigi ассук кисиа qamан аллартарникууак сианериортулаалерпунга илтелефонернин таа уа аммартаа аммасса ила уа сианериарторпунга ута аммассава таа стюлисикка сика стюли исуақарлугма маккуйун имали ималлат таскупи стюлеққуянассусия аммартаа туата ук атериарлу стюли уна траску ииккиартулерпа қатсутиивиллугу